den video, den anden vi har to faktisk. Som repræsentant af DKS, Michael. Ja. Er der afgang for Søren, vi Så vi tæller ned til... Start inden for et minut. Er du klar? Ja, gud så. 3, 2, 1, go! Skal vi råbe? Skal vi stå der og klappe hele dagen? Ja. Det er godt. Go, Anders, go. Det var godt der. Det kan jeg godt lide den her. Nu er det kun 41,9 km. Ja. Fornemmer man, at de politiske rådgiver er på vej til at blive meget behandlingsvenlige. Michael. Jo, du ser lige tiden. Når du kommer ind. Det er rundt. Altså, bevar den mere op på nogen, der kommer til. Kom så. Kom så. Hold trykket. Kom så, Anders. Du skal lige holde sig rigtig 12 for at blive under 25. Kom så. 200 meter. 1 minut igen. Kom så. Tryk så. Kom så, der er plads til mange. Kom så. 7 sekunder. Kom så. Kom nu. Kom så, 15 meter. 3, 2. 24, 49.
tak skal I have. Kæft, hvor er jeg færdig. Vi skal lige på den her rest. Så prøver jeg det lige ud. Nu har mor sagt. Jeg gider skrive tiden ned. Jamen, jeg har den. Jeg har den på ugen. Tak. Nok det kedeligste 3,5 timer i mit liv. Bare det var lækkert, så gør det ikke noget. Det var fandme lækkert. Jeg er lidt bekymret for, hvad det drøber sig her. Det er ikke godt ved. Nu er der ingen pumpe i bunden der. Nu gør vi noget hæberi her, tak skal I have. Godt gjort. Nu bare tage tilbage, så han rører det. Du får lige en uges pause. Skal du ikke gå af? Jeg skal overhovedet ikke skrue mere sådan. Det var ikke noget, Jeg er færdig. Er det ikke det? Er det ikke nogen søde nogen i kirken der? Hvordan ser det ud? Er du klar til pølse og fest? Så skal vi gøre noget. Det skal jo op i sådan et sted, eller? Det er færdigt. Det er da faktisk ikke, hvad det er. Det var sjovt lige at veje.